Hej og velkommen til vlog nummer 3. Der er simpelthen sket det, at jeg ikke har fået lagt noget op mandag. Og det er selvfølgelig beklageligt, når jeg har sagt, at jeg vil lægge noget op mandag. Men i fremtiden vil det blive lagt op om fredagen. Fordi at jeg sad og redigerede om søndagen, redigerede jeg fiskefilm. Og det var en fælles fridag med kæresten, og vi blev hurtigt enige om, da hun sagde, at det skulle jeg ikke, så skulle jeg flytte det til fredag. Og det er jo så det, jeg bliver nødt til at gøre. Så. Men i denne her uge har det simpelthen ikke lykkedes mig at hive fisk på land. Jeg har været på en del ture, og jeg har været på nul ture. Jeg har så været på karpeture og tre gedeture, og alle sammen blanket. Det er ikke det fedeste at sidde og redigere i, det kan jeg lige så godt sige, som det er. Jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt, at jeg er blevet så dårlig til at fiske lige pludselig, at jeg ikke engang kan fange fiskene, så jeg gider ikke engang redigere det. Jeg har klippet lidt sammen med mig og Niklas, der er ude i flyderingen, hvor vi sidder og er på vej tilbage og har noget status, som er... Jeg synes, det er mega sjovt faktisk, men det kan man se med på i denne her. Ellers så er det sådan set bare en update. Og grundet, at jeg så selvfølgelig ikke har fanget noget i den her uge, og ikke rigtig har noget materiale, jeg gider at sidde og klippe i, så har jeg tænkt mig at lave et covernummer af Despacito. Så jeg henter lige min guitar. Nej, det gør jeg ikke. Se med på det klip, jeg har lagt med i vlog nummer 3, og så håber jeg, at vi ses igen næste gang. Hej. Jeg er lige ved at sætte kamera på båden, og skal lige have svømmefødder på, og så er jeg klar. Og er du klar, Niklas? Så klar. Jeg tror, han er så klar. Så kører vi. Status er 0. 0. Vi har hverken set eller mærket noget, faktisk mærkeligt. Jeg plejer altid at fange noget, nemlig. Lort. Ej, det gør du sgu da ikke. Jo. Jo. Jeg plejer altid at fange en eller to. Ja, så kigger du væk. Nej. Kigger til højre, men kigger til venstre, når man lyver, og til højre, når noget er sandt. Der er fisk alle steder. Men altså, man må bare konstatere, at fluerne måske er blevet fisket forkert i dag. Jamen, jeg tager ikke hjem, før jeg har fanget de 100 fisk, og sådan er det. Så altså, så hvis der er nogen, der har lyst til at holde mig med selskab, så sidder jeg lige her. Jeg ved det godt, jeg plejer bare, altså hver gang jeg har dig med på et godt spot, så dør det fuldstændig. Du skulle da fange 100 fisk, du skulle ikke tage den skid af. Nej. Det er sådan noget, man siger. Ja. Men du skal stå ved det, du siger, men ligesom at vi kan... Vi tager den fra toppen. Vi tager den fra toppen. Ja. Det er totalt YouTube, det er her sjovt. Ja, men vi er stærkt tilbage i morgen. Ja, samme tid, samme sted, så... Idioter, mand. Ej, vi tager et nyt sted i morgen, det satser vi på, ikke? Jo. Det her, det var bare lige en tester. Vi havde også kun, jeg ved ikke, 20 minutters fiskeri eller sådan noget max, vi har kunne fiske, så det er ikke sådan effektivt, vi har været ude, kan man sige. Det her, det er faktisk fra Titanic. Ja. Det er en af dem, der røg af båden. Så, det var en af dem, der røg af båden? Ja, men den her er jo bygget til at kunne huse, du skal tænke på, at dengang, der var folk meget mindre, end de er nu. Så dengang kunne der være måske 5 mennesker ombord på den her. Ja, jeg fylder som 5 gjorde, altså da Titanic gik ned. Det var jo små mennesker, Titanic er jo bare gjort stort på film, det ved du godt jo. Altså det er jo bare fordi, det ser stort ud på film, men Titanic var ikke meget større end Oslobåden. Åh gud. Ja, det er nu det allerbedste, og nu skal vi hjem. Det er nu faktisk nu, de begynder at hugge. Men altså, sådan det er jo. Ja, vi tager en af Niklas' spots i morgen, og så satser jeg virkelig på at fange fisk. Det gør jeg virkelig. Og hvis ikke jeg fanger 100 i morgen, jamen så er det bare slut. Så er det sidste gang. Vi ses.